Sivittungama rodoratingilausuppakit om ukonsistenthed. Ukonsistenthed uneqqarsaatigillagu content creation. Oqarsinnaangila hjemmesider i luamingerlaso. Basingakku bloggiliorsinnaallama taaqqarsaatigilaakku hey, jeg kan bruge den her platform til at fortælle noget om det. Facebook er jo med dig. Twitter gillidorissuu, Instagram oqulittuarsinnaangilanga ittissuumittassuna. Atuarumasoqingiippo statusimitakisuumi. Der er en dallegason, but generally no one cares. Der qarsaatingilerakku blog. I can have a blog. Hvis jeg har noget at sige, hvis jeg har noget viden jeg kan dele, der er tasuna siaruartiruisinnaunga natungisannik inuitallik iduarutigisinnaasani. At ordner der hjemmesider triviallettarunnaakko, fordi jeg havde ikke tid, jeg havde ikke energi. Og ryddussani ulikkaaror på mig. Jeg har når du bare kan kusanarnerpaamin aunanginnerpaamallu ilinnu saqqummiutisanerlumin. Der det er den største udfordring, jeg har. At gøre det interessant, sjovt, god content. At sige, at kusanartu. At lande it has to sound good, like sort of sætningen kusanartumin aqssorlu. Maalunni assitai soqutiginaqsalaarli maalunni arlaatingun hey, I skal lige vise dig noget qanoiluguni kusanartoriussua. Der adorner man der en dag kusamyunaarlaakki. Projektet nærmest saaqanilliartualaarma taamama. Skal lige tænke mig om før jeg gør det her. Så bare til at gå ned i damadøb, ingerlaartøb. At der var det med så det her kan nittorta joom sorlima. Der er sikkert noget der meget bloggimikkusilaarsinnaarlu bare. Johannes render og qaasissaqarpasunana tunniuniarsaringa. I'm trying to create the content I want to create. Der så bare til at gå bare ingerlappu blogging og mellunarlanikkussinaa. At ordner man der jeg var så det sådan at der meget ting over at jeg kan der basis af nye tricks, new editing techniques. Og slunanga at jeg havde nu gisadering jeg så slunga at der så personerne og trænerne sagt på jeg der også. Og slunanga kunne gisadere sammen så jeg havde så lidt energi, så lidt tid. Kunne jeg nok dem studerende så på jeg der også. Der er sådan inconsistency. It's not the right way. Ima der qarsarlunga soorlu så bare til at kunne gartningisana saaraduaru mai maarun ullupingais ullallartarlun maarun ultamaasi ikkussilartarlun mai assimik maarun anything content. Dermed at davartumigerlanginner. Det er den rigtige måde. Du får ikke den optimale ud af det. Der er meget siunnersilausukkator begge hvis du skal lave noget kreativt så fotografium maarun qalipasartu nøderisartu model. That's creative. Ikkussillattaanissa sorlu det standardajuna regulært. Der er sådan noget tamasa, vi kan tilslunde tamasa, sismangorneret tamasa, marlungorneret tamasa, anything. Noget der sker regulært. Der er meget du arretunguami, men sikkert katersiartuassuu meget likes, hvis det tror til at der går followers. Hvis du laver noget hver dag, hvis du laver noget anden dag eller en gang om ugen, der er det helt lavere langsomt, men sikkert. Katersiartuassuu inuit du sådan narusuttut, maadoni isin narusuttut, inuit sorutiinittut ilinnut. Der er det du vil attract people. Siunnersilausapun, der er meget nærhøjtorlu, hvis du laver content creation, like sorlu, gadaarpersimassakkaallartinguja på live, Facebook lives, creative work, fotografi, videografi, musikvideo, model. I don't know. There's so many ways to be creative. Men hvis du ikke laver noget regulært, konsistent, der er med det en klart så you're not gonna get the most out of it. So please, der er noget i det bare the hard way. Og bare fingrene der, hey, at der er sådan noget, der meget ikkusilaarsinnaasugumi der, just do that, ikkusilaaginnartaat, kusanartumi, sorutiinartumillu orelevant. Paasiartuainnerpaanammila arrittunguamik, hvis du laver noget konsistent,
Arreettumikki siani, men sikkert if you want to screw it up. Men hvis du gør det godt, næsten hver dag, hver anden dag, en gang om måneden, kan du se over på dit followers. Inuit, du sådan nærmere, inuit noget næringer til. Hvis du spreder lidt positivitet, må du en humør. Inuit lønne, der er sådan noget, et slags scenario, that will be enough. Der må bortlunden i noget, der er sådan noget. Så, Consistency is key. Gisiet. Story is king. Consistency is key, but story is king. Jeg ikke godt, at det sådan nok sådan jeg vil godt under video i sin nok sådan jeg går, når jeg både ullor at der løs det så rigtig meget.